og velkommen til den her video. I dag har jeg en gæst med, som hedder Victor, og han går på byskolen, og ham skal I se lige om lidt efter introen. I dag vil vi lave en make-up challenge, tror jeg det hedder. Ja, og det går ud på, at vi har 2 minutter til at lægge make-up på hinanden, så der er lidt pres under det. Og vi har nogle specielle make-up-halløjser, som ligger hernede. Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Du starter. Yeah. Start med den her. Er det bare i hænderne, eller? Er vi gået i gang? Er vi? Nå, vi er gået i gang med tiden. Kom nu! Kom nu i gang! Hvad laver du? Jeg prøver på det. Ej, mine hænder. Prøv at se dem. Jeg fik det på tænderne. Det er ligesom solcreme. Du er travlt. Så tager jeg den her. All in. On. Shit, det går hurtigt. Hvad er den til? Og i til. Hvad? Den orange. Den her? Jeg får det på tænderne. Hvad var den her? Jeg kan ikke høre. Vil I lige hjælpe mig? Skynd dig. Ja. Kom nu. Du er klar til kamp. Et halvt minut. Det var 2 sekunder. Ej, det smager så ikke særlig godt. Det skal næsten. Hurtigt! Du ved ikke, hvad det der er. Det hjælper måske. Skal vi stoppe video? Så er det min tur. Luk øjnene først. Ikke det her, det er fandme meget. Det kilder. Jeg er ikke så god til det her. Ja, det vil jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Det kilder. Sådan. Hvad er det der? Det ved jeg. Det der. Det smager til kinderne. Det siger vi bare. Du ligner bare i den kamp med. Spurgt. Og min øjne. Så skal du have... Hvor lang Du tid har skal sgu ikke så meget. Hvad er det? Hvad er det så? Jeg ved ikke. Det er øjenbrynene, mand. Ej, jeg kom til med. Hvor lang tid er det tilbage? 58. 58? Shit. Ja. Hvad med concealer? Den har den du. har jeg lige Concealer. Hvad er det? Sådan noget til øjenbrynene. Nej, det er til kinderne. Under. Nej. Ikke til mine øjenbryn. Ej, du fik dit hår. Ups. Nej. Hallo, flyt lige dit hår. Puder. Det er den der. Hey, Johanne hjælper. Okay. 20 sekunder. I hele ansigtet. Syv, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu. Og nu får I nogle billeder af mig og ham, der er sammen på et billede, som ser swag ud. Og det kommer nu. Lad mig prøve. Okay. Så vil vi bare sige tak
fordi I gad at se med på den her video, Makeup Challenge. Og så husk, like, abonner, kommenter, og så ses vi i min næste video. Hej!